Få dine bryllupsbilleder taget hos fotografen i Jernbanegade. Den måde, vi plejer at arrangere fotografering på en bryllupsdag, er ved at komme ud til kirken og fotografere, når I kommer ud, stemningsfoto, samt når folk kaster ris, græder, knuser og krammer. Når folk har forladt stedet, går vi indenfor og tager nogle billeder, samt udenfor omkring kirken. Den måde, vi gør det på, koster ikke ekstra. Det vil sige, I skal ikke betale for 3 udetillæg og 3 gange kørsel, men blot 1 gang. Vi laver naturligvis jeres bryllupsfotografering i samråd med jer og opfylder de ønsker samt overvejelser, som I måtte have gjort jer. Vi laver naturligvis også forstørrelser, takkekort med videre, ud fra de bryllupsoptagelser, vi har gjort fra jeres store dag. Endvidere får man også en indeks-CD med alle billeder på. Fotograf Jacob Rix kommer gerne ud og viser album, samt snakker med jer om de mange muligheder, der er om jeres store dag. Få dine bryllupsbilleder taget hos fotografen i Jernbanegade. How wonderful life is. Now you're in my world. Så er vi kommet til Lille Ræstrup Hovedgård, herinde bag ved mig. Det er her, hvor bryllupsfesten skal være i aften. Brudeparret ankommer om lidt i deres karet, og så skal de ind og skære kagen for. De får lige sagt velkommen til folk og snakket med dem, og selvfølgelig lige smagt på bryllupskagen. Og efter en 45 minutter, en times tid, så går vi lige en lille tur herude i de smukke omgivelser. Der ligger en å hernede. Der er en mark, der står i flor. Der er en allé, der er et springvand. Kort sagt, det er rigtig flot natur herude på Lille Ræstrup. Hey, så vink til brudepar! Kom så! Vink så til brudepar! Ja, det er jo godt. Jamen, vi er virkelig skidt. Det er svært. Du ved godt, hvordan den skal skære, hva'? Ja, i hvert fald. Han er god til at skære op. Det er noget stort stadig. Er den god? Festen er nu rykket over i modsat længe af, hvor bryllupskagen blev serveret. Lige nu sidder gæsterne og spiser forret. Efter den så kommer der lige et par indslag, sange og taler. Så kommer hovedretten selvfølgelig, og der kommer noget dessert og noget. Klokken cirka 23:50. Det er der, hvor der bliver gjort klar til brudevals, og der er vi selvfølgelig tilbage for at tage billeder til deres album. Ja.
Vi laver det, vi kan lide, nemlig fotografi. Stort set hver dag til dig, der vil have. Til hende eller ham ved dagen derpå fotograferer vi både store og små. Fra de små og til hårdt bliver grå, lader vi tiden gå i stå. Vi laver et fotografi, som du med garanti kan lide. Hos os er priserne reelle, uanset om billederne er traditionelle eller specielle. Vi kommer, vi bringer, hvis blot I ringer. Kom ind og smid frakken. Telefonnummeret er i øvrigt 86 62 79 13. Få de næste billeder taget hos fotografen i Jernbanegade. Hjertelig velkommen.